Jeg så nogle flere af det. Den næste, den handler også om noget med død og ødelæggelse. Ja, så det går fint. Vi lige kunne dræbe. Thank you.
optager et nøg. Så har tromslageren, deres reservetromslager, Flores Morten, han har gået og sunget noget på dansk hele dag. Et eller andet med pumpefød, du er ikke andet end værktøj. Ja, lad os bare spille. Oh!
terrorskål. Er I klar? Klar til at være klar? The Challenge.
Bare en gang til. Kom her! Thank you.
godt tænke mig at se, hvis ikke det gør noget. Det stilleste, vi nogensinde har lavet. Don't believe. Og så dem, der danser hernede, de kan komme lidt pause. Så inden
Der står in, og så står der outro, og så står der out. Så skal stå på outro. Thank you.
gerne lige at få det.